Hej, og velkommen til dette program Rydde op i Danmark. Børneværelset burde være det sikreste sted for et barn at være. Men i vores teknologiske verden er det ikke mere. Gamle mænd sidder og chatter med børn og får aftaler med dem. Hej Sofie, hvordan går det? Nej, det går meget godt. Han er meget åben og opsat på at få et møde i scenesæt. Godt. Se om du kan få et møde i scenesæt med ham. Yes. Ja, nu har vi fået et møde i scenesæt mellem Sofie og vores gerningsmand. Sofie vil mødes med ham hjemme hos hende selv kl. 15 på torsdag. Vi får taget en agent med, så vi kan have en anholdelsestilladelse, til vi skal anholde ham, hvis der nu skulle gå noget galt. Jeg har lige sat et skjult kamera op for at dokumentere. Kom ind! Hej Svend! Hej, Sofie. Dine forældre er hjemme? Nej, mine forældre er hjemme. Hvorfor spørger du? Det ved jeg ikke. Måske vi kunne lære noget senere. Hvad mener du med det? Jeg mener, at du har varmet dyben op. Måske. Har du så haft sex før? Nej, ikke. Jeg er som sagt kun 12 år, så... Skal nok lære lidt. Okay. Lidt af hvert. Okay, så... Har du set noget? Nej, altså ikke på mig. Så ved jeg ikke, hvad du er mest til. Jeg tror, jeg tager med. Vores agent lige nu, Sofie, er lige i gang med at snakke med vores mistænkte derinde, og vi har faktisk taget en personlig vagt med, hvis det synes, det er galt. Så lad os gå ind og se, hvad han har at sige. Så er bare hurtigt tilbage til noget. Selv, jeg kommer på programmet Rydde op i Danmark. Vi er et program, hvor vi går efter at fange pædofile. Hvad har du at sige til forsvar? Du fanger mig først gerne for at skrive med mindreårig Sofie. Kom her, så jeg putter håndjern. Kom her. Nej. Nej. Nej, jeg prøver bare at skabe nye venner. Kom her. Jeg prøver bare at få nogle nye venner. Det er ikke det, du har skrevet til. Nej, hvad laver du? Jeg har dig nu! Du er anholdt for at skrive med 12-årige Sofie. Har du noget at sige til et forsvarsmænd? Nej.